Nu er vi ved at være ved vejs ende. De spørgsmål, der er blevet stillet på via bloggen, de er blevet stillet. I har svaret. Vi har fået en interessant beskrivelse af nuanceforskellene imellem jeres holdninger. De kæmpestore forskelle kan jeg ikke rigtig få øje på og høre, men i foråret nu har vi aftalt et par minutter til at slutte af og komme med afsluttende bemærkninger, og så vil vi vel sige tak for jer. Vi har aftalt, at det er Hans Nathorp, der starter, og Hans Wegberg får det sidste ord. Ja. Men det, der skal siges, det er jo sagt fra en ende af. Jeg vil gerne være med til, at vi får forandret DS på den gode måde. At vi får en salgning med kommunikation i øjenhøjde. Vi får en salgning, som er sejlernes, klubbernes, brugernes salgning. Jeg vil være garant for, at vi går ind og får rystet posen med stor respekt for den historik og de traditioner, som vi har i dansk sammenhæng, og alle de gode ting, som vi gør og har gang i allerede. Jeg er på ingen måde talsmand for, at vi visker tavlen rent og starter på en frisk og skal vende det hele på hovedet på én gang, uden overhovedet at se bag. Jeg vil være den, som har meget fokus på at udløse og udnytte hele det fantastiske potentiale, som vi har i vores idræt. Det er jo vores passion. Vi lever og ånder for det her. Det skal vi have mobiliseret ud i alle hjørner. Og jeg kan bibringe nogle nye vinkler, nogle nye måder at gøre det på. Det vil jeg gerne være med til. Derfor kandiderer jeg til formandsposten. Tak. Og så er det sidste ord til dig, Hans Wegberg. Tak. Jeg vil sige, at sådan overordnet set, hvis man kigger på den salg, man har i dag, så synes jeg faktisk ikke, at vi gør det så dårligt. Der er mange gode initiativer i gang, men der er også nogle ting, hvor vi helt klart kan forbedre os. Der ligger nogle udfordringer foran os, som vi skal have løst. En af de udfordringer, som jeg synes er vigtige, at vi får løst, det er en holdning til den professionalisering, som er på vej ind i sejlsporten. Altså sejlerne vil begynde at agere som professionelle her, penge for at sejle. Hvor skaffer vi midlerne? Hvem skal skaffe? Det er den ene del. Vi har, efter min mening, en meget stor viden i vores sekretariat. Altså de medarbejderne i sekretariatet besidder en meget stor viden. Men det er rigtigt, at det kan være svært at finde ind til, hvor den viden sidder. Og det har noget at gøre med, at selve organisationsstrukturen ikke er særlig klar. Det skal vi gøre noget, vi skal kigge på, om vi kan gøre det bedre. Kommunikationssiden, ja, vi har været dygtige til indtil nu at lægge kommunikation på hjemmesiden. De af os, der har egen hjemmeside eller arbejde hjemmeside, ved godt, at det er der ret mange, der læser. Så vi skal nok være bedre til at kommunikere direkte ud til vores medlemmer, klubberne, og komme med bedre information også til deres klubplader. Så er der nogle generationsskifte, hvor vi skal kigge på inden for sejlunionen. Men helt overordnet skal vi have inddraget klubberne. Men det er sådan, at klubberne har altid haft mulighed for at komme med forslag gennem systemet. Det er bare meget sjældent været benyttet. Og der skal vi nok være dygtigere til ikke at bede klubberne om at komme med forslag, men aktivt ud og sige til dem, kom her, hjælp os med dette problem. Det vil jeg gerne sige her, at de emner, det er for mig vigtigt. Tusind tak begge to, fordi I ville stille op til det her. Jeg vil gerne, før vi afslutter endeligt, komme med et par bemærkninger, fordi jeg synes, det er faktisk ret interessant. Vi her har en situation, hvor der er to, der bejler til formandsposten. Hvis vi spoler 3 måneder tilbage i knarklassen, så havde vi en situation, hvor der ikke var nogen, der ville være formand. Og det var et udtryk for, at der på samme måde, som jeg kan vurdere situationen i den sejlunion, var behov for, at der skulle nytænkes og der skulle laves en ny strategi. Så det vi gjorde, hvad man ikke kan i den sejlunion, det var, at vi tog en 3 måneders timeout. Og i den, der blev der valgt i den periode blev der valgt en midlertidig bestyrelse, som faktisk blev sat uden for indflydelse. Og så var der, blev der nedsat en række udvalg, som beskæftigede sig med de problemstillinger, der var væsentlige. Og da man var færdig med det, så kunne man lave en samlet plan, som
blev vedtaget med akklamation, og så var der folk, der ville stille op, for så havde de noget at stille op på. Det var altså klarklassen. Vi siger tusind tak. Kan vi give en hånd til de to kombatanter?